bring back, oh, bring back the funny to me. My flesh comes back. Nice. You want to know how to say it, go? So I was just dumb boy up to you, and so I was just laughing. So you see, when I do this, she popped out. I used to just say that as much as you spin it. Og så blev hun også kaldt op for at synge den her sang. Og så stoppede jeg danser på et tidspunkt. Og lige pludselig kom den der lortebordsang, og han og holder mig sådan her. Og så lagde mikrofonen op, og nej, det var en dum. Hvad er det? Og så tænkte jeg andre, hvad fanden er det for en? Hun synger, mand. Det var lige så god lige før. Ja. Må jeg gerne lige lave nogle supportbemærkninger her, fordi Gitte, hun kunne synge med for alle melodier, på alle teksterne. Ja. Og hun stod op foran hende forsangeren, som øvede også fra en udlandet forsanger. Kom til at og så kan hun jo godt give det, hun har power på sin sæde. Og så kommer hun ned og synger for det. Det kunne du ikke. Nej. Ej, det er godt. Simon, jeg skal fortælle en lille historie omkring en Sankt Hans aften. Vi er ude til noget fællesspisning, og der er noget sang, og vi begynder at synge. Og pludselig så siger manden bag Gitte, han trækker hende i skulderen og siger, du skal synge den samme sang som vi andre. Problemet var bare, at det gjorde Gitte. Ja. Så synes jeg ikke, at mere forklaring er nødvendig, vel? Sådan er det med Gitte, og når vi synger karaoke hjemme, så er vi alle sammen fuldt klar, fuldstændig klar, og der må ikke grines, der må ingenting til Gitte. Jeg synger aldrig. Vi lader hende bare synge, hvor jeg har gjort dig en eneste gang, og det er nu. Du har til sagt. Ja. Hvad var det, Frida? Ja. Nej, det hedder jeg ikke. Jo. Nå. Så op til det. Nej. Det kan jeg. Så er det inden for mig. Det kan jeg ikke. Men jeg synes bare, det er en vild fremme mand, der lige laver den der. Ja. Og lige synge den samme sang som de andre. Hey, der er faktisk den, der hedder Singstar på PlayStation 2. Ja. Og den slog jeg. Ja. Og det er jo simpelthen fordi maskinen, den ting, det kan tage ned. Med det. Nej. Ej, den er åndfærd. Og en dag, så kan jeg løbe. Nå. Og så skulle jeg synge. Den anden, der er lige der, Michael, så må der ikke optages mere video.